Er du klar til at køre, skatter? Jeg er klar til at køre. Hvor går turen hen i dag? Jeg ved det ikke. Nej, det ved hun ikke, fordi det er mig, der har... It's a surprise. It's a surprise. Jeg synes, vi har trængt til at komme ud og køre en tur igen, så det er ude i den blå verden, så må vi se, hvad der sker. Men nu skal vi lige se, om pisset vil starte jo. Yeah! Horsepower! Vi skal sgu da op og tanke, kan jeg se. Der er ikke en skide brændstof på. Pis, så bliver det dyrt. Hej skatter. Halløjse! Nu skal vi på tur. Hej skatter. Hej. Hvor skal vi hen? Yeah. Det er det store spørgsmål. Nej, vi ved det godt jo. Hvor skal vi hen så? Vi skal til Orø. Hvad skal vi på Orø? Det ved jeg ikke. Nå, det ved jeg. Ja, du gør. Vi må se, hvad tid bringer. Ja. Nu kan man se din mollet ægte. I vinden. Ja. Kan vi lige få en humøroversigt? Er det sjovt? Ja. Altså vejret kunne godt være bedre, men i det mindste så er det ikke koldt. Det er lige meget. Ja, det er skønt. Og de tjekker, om håret sidder godt, når man skal ud blandt civiliserede mennesker. Så tager sgu lige en solbrille sådan der. Det eneste æsel, der er her, det er mig. Står lige en big poterne nede i maden, ikke? Det er ligesom mig. Ægte buffetsvin. Hej, hvor griner. Hvad? Ej, der er lige en, der skider. Nej, hvor frøden. Ej, der er babyen. Ej, det er dens barn. Har den en lille kalve med? Ja. Hvor nuttet. Og så lige sover lidt. Så er der snart kaffe. Og hvidløg. Ej, hvad er det, du har købt der? Nej, hvor det er hyggeligt. Det er så hyggeligt. Hvor har du købt den? Superbrusen. Superbrosen. Orø. I Orø. Ja. Vigtigst af alt, det er mandens kaffe. Hvor de har tapas. Har de tapas? Ja. Nå. Skønt. Må du ikke rode, vel? Nej. Nå, det er godt. Det har taget mig lang tid at holde orden i 1, 2, 3, 4, 5 skuffer. Ja. Det er noget værd noget. Jeg tror, at kaffen er færdig, skat. Jeg tror det også. Vil du servere den egentlig? Det vil jeg. Hvad har du gjort for at fortjene sådan en sød en som dig? Nu skal du bare se løjer. Og i sol. Okay. Pas på, det brænder dig. Ja. Bum. Oj! Luksus med okay. Så er campingferien startet, du. Campingferien starter først ved den første kop kaffe lavet på gasplus med fløjtekedel. Det er en regel. Skal du have lidt mere vand i? Ja, måske lige kras nok den her. Jeg gider ikke gå på toilettet mere end højst nødvendigt, jo. Okay. Ja. Sådan. Ja, det er fint. Tak skal du have. Meget elskværdigt. Selfie time! Hej. Ja. Det der camping også kan, det er, når man har glemt hvidløgspresseren. Så må man være kræger. Og vi havde ikke engang en skarp kniv. Nej.
Jeg tror ikke, det kommer til at smage hvidløg alligevel. Det tror jeg vist nok. Det er sgu hyggeligt. Må lige høre kokken en gang. Hvad står menuen på? Den står på surdejsbrød muligvis, tror jeg det er. Surdejsbrød? Ja, jeg tror det er det. Det er godt nok spildt, men vi prøver. Og tomat, burrata, rucola, pesto og stegt i hvidløg og smør. Mums. Og salami. Salami? Hvad for noget salami? Ja. Du har bare købt et eller andet, du ikke ved hvad, eller hvad? Nej, jeg har købt Milano salami. Salami di Milano. Perfetto. Mums. Vi prøver. Skål, skatter. Skål, skatter. Velbekomme. Velbekomme. Godmorgen herfra. En overskyet, men nogenlunde lun dag. Hvordan har frøken sovet? Fremragende. Fremragende. Ja. Og jeg er ved at lave kaffe på fløjkedlen. Turen i dag, den går ud i det blå, men vigtigst af alt, vi skal i Biltema først. Det er meget, meget vigtigt. Skal I vide, når man kører på tur, så skal man i Biltema. Det er en regel. Den blå katedral, Sømandskirken, kald hvad du vil. Man skal forbi Biltema. Men nu skal vi lige have kaffen. Og nogen har lovet pandekager. Er det for? Ja. Hej. Hej. Det er der da. Det er taget lige her ved den sten her. Nå. Ej, hvor hyggeligt. Videoselfie med varm kaffe og varm kakao fra Sejerøbugten. Der er ikke så mange mennesker, men så er der fred og ro. Det kan vi godt lide. Så nåede vi frem til Nykøbing Sjælland. I fik ikke en film inden for Biltema, fordi jeg tænker, at de fleste af jer ved godt, hvordan Biltema ser ud. Men vi landede heroppe efter, at vi har kørt lidt rundt i Odsherred og været ude og kigge lidt på sommerhus ude ved Sejerøbugten. Og Hawaii, hvor vi fik en kop kaffe og en chokolade. Vi bliver lige nødt til at tale om mængden af sortmalede sommerhus med hvide vinduer. Eller vinduesrammer. Hvad sker der for det? Altså, de er jo fandme overalt, og det er den nye stil. Vi ser det jo selv i Nordsjælland, hvor vi bor. Der er jo også fyldt med... Når man gerne vil skille sig ud. Ja, det er jo er det spæltfamilierne, der har meldt deres adkomst. Anyways, dejlig Nykøbing. Smuk havn og hyggelige autocamperpladser med små hække og Haver. små havelignende, hvor man kan holde i fred og ro. Dejlige toiletforhold og har sgu egentlig meget hyggeligt, meget afslappet. Der har været noget kunstudstilling i byen og noget loppemarked og sådan noget, så der er lidt for enhver smag. Skide skønt, men peace out, vi får en mad og lidt forfriskende cola. Er der gang i det muntre køkken? Det er der bare. Hvad byder menuen på? Så der er smør ud over det hele. Der er smør ud. Nå for søren. Vi skal simpelthen, vi kører double trouble. Double trouble? Vi kører samme som menu som i går nu. Okay. Men vi er da opgraderet køkkenet lidt, kan jeg se, fordi der er der kommet en ny kniv. Der er kommet en ny kniv. Det var for Biltema. En burrata til hver i dag. Og en burrata til hver. Ja. Det ender med, at vi skal på kur hele, når vi træder ind i efteråret engang. Ja. Men den tid, den sov. Det fede først i morgen, og der er vi ikke hjemme alligevel. Velkommen. Og en lille sidekommentar, det er jo, når nu man gør det selv typer, som vi jo er, så er det jo rigtig vigtigt, når man køber sådan noget fødevarer og sådan ting, at det kommer i små plastikbeholdere, som de her små burrataer, fordi
Sådan nogle bøtter her, de er uundværlige ude i skuret, eller i båden, eller i bilen, eller i campingvognen, eller i sommerhuset. Til små skruer og ting og sager. Så det er meget vigtigt. Det er simpelthen en lifehack uden lige. Er det ikke rigtigt? Jo, det er så rigtigt, skat. Og de må godt komme i opvaskeren, det sker der ikke en skid med. Nej. Det har vi da erfaret. Ikke så æstetisk, men det er der. Men smagen er 100% æstetisk. Ja. Æstetisk hedder det det? Æstetisk. Æstetisk? Æstetisk. Der skulle man nok have taget 9. klasse med, og det har jeg ikke. Det er jo løgn. Jeg var der da ikke. Jeg var da sat uden for døren. Det ser meget lækkert ud, skat. Hver dag, alle dage. Dog ikke, men tæt på. Er det så min tur? Det er din tur. Der er en morgenfrisk type der. Hej. Har du med børste tænder? Ej, hvor lækkert. Ja. Jeg har lige disket lidt op med, hvad vi nu havde tilbage. Ej, hvor skønt. Af leftover Tak. her, inden hjemturen påbegynder. Med. Ja, men altså, hverdagen starter jo igen. Ikke for dig. Nå nej, jeg har stadig ferie. Ja. Men nogen skal på arbejde. Men det er også øst-vest hjemme bedst. Men det har været hyggeligt Ja, det at være på tur. meget. Så nu skal vi bare op og have færgen fra Rørvig til Hundested hjem, og det bliver hyggeligt. Det er mange år siden, jeg har prøvet. Har du nogensinde sejlet med den? Nej, hej. Du har ikke sejlet med den? Aldrig. Den er meget hyggelig. Det glæder vi os til. Vi vil spise noget mad. Hej. Hej. Så er vi hjemme. Der er kommet lidt ukrudt siden vi har været væk. Hjemme i hele vognparken her og alle blomsterne. Så er det bare i gang i den med hverdagen. Så er det. Hvad er status på hjemmefronten? Drivhus. Drivhus. Meget vigtigt. Er det Tør agurk. en tør agurk? Ja. Nå. Hvad gør vi ved det? Venner. Nå. Håber jeg. Vi må ned og se. Se, hvor den hænger. Den lille. Men den her, den kan høstes. Det er sgu da... Det ser da udmærket ud. Ja. Det ved jeg ikke. Jeg har ikke forstand på planter. Det herude, det... Ja, det gik galt. Her. Okay. Ja. Lille skoleagurk. Det er sgu da dejligt. Ja. Tag igennem lille missekat. Hey, hey. Jeg kan ikke godt lide at være mis. Yes. Mand kommet hjem til kat. Altid godt at sige sin kat. Gå spide den. Bitte.